Ja, for nogle år siden havde jeg, en lang periode, hvor jeg søgte job for en ven. Og så sidder jeg en dag inde på Jobnet, og så falder jeg over et job, hvor jobbeskrivelsen er: smør sandwiches, gå ud med skrald, betjen kunder. Jobtitlen var Sandwich Artist. Sandwich Artist. Hvad fanden er en sandwich artist? Og vi skal nu stifte bekendtskab med en af vores helt store hjemlige sandwichkunstnere, nemlig Jakob Tornhøj. Jakob Tornhøj arbejder meget med fordelingen af dressing, som han ofte vælger at placere ude i den ene ende af sandwichen. Her bag mig ser vi et eksempel fra Jakob Tornhøjs bagelperiode. Jakob Tornhøjs bagelperiode strækker sig fra 1930 til luk. Og der er ingen tvivl om, at Serrano-skinken her repræsenterer syndefaldet. Det veganske syndefald. Læg også mærke til den nærmest provokerende mangel på servietter i bæreposen. Det er Jakob Tornhøjs subliminale budskab, så giv mig dog det aftentillæg. I gennembrudsværket Menu til den store narrøv i tweedjakke, der kaldte mig langsom, arbejder Jakob Tornhøj helt uortodoks med egne kropsvæsker. Og med et virkemiddel, som bevidst tabt på gulvet og samlet op igen, pastrami, tvinger han hele vores sanseapparat og ikke mindst immunforsvar i spil. Og det leder os videre til hans måske mest kendte og elskede værk her øverst i udstillingsmontren, den ikoniske tunesandwich fra i går eftermiddags, hvor Jakob Tornhøj blæser på konventioner som hygiejnebevis og 3-timers-regel, og meget passende har valgt at give den titlen. Går den, så går den. Tak skal I have.